Velkommen. Men først tak til det fantastiske kor Nabla, som så festligt har startet vores dag her. Jeg giver dem lige en ekstra hånd. Det er et nystartet ambitiøst kor. Det kan man godt høre. Det er i hvert fald meget. Det lyder fantastisk her fra Aalborg, og det består af sanger fra det jyske musikkonservatorium og musikvidenskab. Skal vi give dem en hånd? På vejen ud. Ja, det der med exit, det kan være svært. Nå, det er jo fantastisk dejligt at mødes rent fysisk. Det kunne man også give en hånd. Men og nu har jeg oplevet bare det der suset fra et kor, suset fra en rum fuld af mennesker. Det er jo bare dejligt. Der suses også udenfor. Der er masser af udstillingsstande, der bakker det bibliotekspolitiske topmøde op. I år er vi 450 mennesker. Det er faktisk den største forsamling af kulturpolitikere og biblioteksfolk selvfølgelig. Men det er også værd at fejre. Velkommen til de dage her, der handler om, hvordan vi udvikler med kultur. Og ikke mindst under temaet biblioteket i samfundets tjeneste. Og også, hvordan vi udvikler potentialet. Sidst, men ikke mindst, tak til Aalborg Kommune, som igen har lagt hus til, denne her gang ikke digitalt, men fysisk, og med til alle de medarbejdere, der har været med i planlægningen, og som vi vil se mere til de kommende dage. Tak til alle jer vores egne medarbejdere, som ikke skal holde jer tilbage for at bede om hjælp. De sidder over ved det reserverede bord, et par stykker af dem i hvert fald. Men velkommen i det hele taget til det bibliotekspolitiske topmøde. Og en særlig velkomst til dig, Thomas Kastrup Larsen, borgmester i Aalborg, som vil officielt åbne det her. Skal vi ikke give ham en hånd? Tak skal I have, og velkommen til Aalborg. Og jeg synes jo, at det er helt fantastisk, at vi kan mødes fysisk her i dag. Jeg husker sidste år, da vi havde topmødet her i hallen, og vi gjorde jo alt, hvad vi kunne også stå på scenen i forhold til at brænde igennem på de digitale medier og sådan noget. Men altså helt ærligt, det er noget fesen omgang. Ikke? Det der med, at vi kan være her sammen, det her, at vi kan lave netværk, det her med, at vi kan komme ud og få oplevelser, komme ud på konkrete stande, få noget inspiration osv., det lykkes altså meget bedre, når vi er sammen her i dag. Så derfor så er det jo bare mega fedt, at det kan lade sig gøre, at vi er fysisk. Og det synes jeg bare er super godt, og det er noget, som det er, at jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg har jo kigget jeres program noget igennem, og jeg må sige, at jeg er noget imponeret over den disciplin, I har, med alle de konkrete punkter, I har, I skal igennem. Men hvis nu, at der skulle blive et lille break, eller i morgen tidlig, inden I skal møde ind osv., så skinner solen for en skyfri himmel her i byen. Vi har verdens smukkeste havnefront. Vi har, jeg ved ikke, hvor mange spændende parker, fyldt med oplevelser, alle sådan nogle forskellige ting. Så hvis I får chancen for det, og lige får tiden, så vil jeg virkelig opfordre jer til at komme ud og få oplevet noget af det. Fordi Aalborg, den tager sig virkelig ud for de smukkeste sider i denne her tid. I Aalborg Kommune, der har vi 9 lokalbiblioteker. Vi har 1 hovedbibliotek, vi har 2 bogbusser og en bogbil. Og noget af årsagen til, at vi har så mange filialer, og vi har så mange forskellige tilbud inden for biblioteksverdenen, det er, at vi går rigtig meget op i, at alle har adgang til de forskellige bibliotekstilbud, som det er, at vi har. Og det, at vi så også i år får muligheden for at være værtsby for det her flotte arrangement, det er jo med til at understrege det store fokus, vi har i forhold til biblioteksområdet. Men kultur i det hele taget fylder rigtig meget for os, og vi har mange spændende kulturelle perler. Kunsten, som jo ligger ikke særlig langt herfra, fantastisk smukt oppe i Skovdalen, det kan jeg virkelig anbefale. Musikkens Hus nede på Havnefronten, Utzon Center nede på Havnefronten, Nordkraft osv. Der er rigtig, rigtig meget at komme efter. Og så har vi jo vores store hovedbibliotek, hvor at der hver eneste dag træder 5.100 gæster ind ad døren. Og det må man jo sige, at det er jo faktisk, synes jeg, rigtig, rigtig flot, at vi har så mange fysisk besøgende.
når man tænker på den rejse, som der er bibliotekerne et eller andet sted har været igennem de seneste 20 år, med en kæmpe omstilling, med mange nye digitale medier, med bogen, som der er, der har en ny status osv. Altså det, at vi har et sted, hvor der er, at der kommer 5.100 dagen ind i forhold til at bruge de forskellige faciliteter, det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig godt. Og vi gør jo meget i forhold til at brede kulturen ud, også bredere end bare inden for bibliotekets rammer osv. Og en af de ting, som der er, at vi bruger det meget også offensivt i forhold til, det er folk, som der er, der lider af forskellige former for mentale lidelser. Det kan for eksempel være angst og stress. Der har vi et program, der hedder Kulturvitaminerne, hvor der er, vi simpelthen bruger kulturtilbud aktivt i forhold til simpelthen at få folk til at få det bedre og komme i bedre balance med sig selv. Og det synes jeg faktisk også er en rigtig, rigtig vigtig pointe, at kultur kan noget. Det kan røre nogle følelser i os. Da jeg hørte koret her synge omkring Søren Hus, som havde været i krise, så er det svært for mig at tænke på, at her for et par måneder siden, der er jeg jo selv en tur ned at vende. Og det rørte mig faktisk rigtig meget at høre den sang, og høre de følelser, der lå i det. Og der er bare nogle ting, som der er kultur kan, som der er, vi skal bruge offensivt i forhold til at adressere nogle af de kæmpe udfordringer, som der er med trivsel i vores samfund. For det må vi desværre sige, at der desværre stadigvæk er. Aalborg er en levende by, hvor der er rigtig, rigtig mange unge, som der er, der flytter til. De kommer her for at tage deres uddannelse, de kommer for at arbejde, de kommer for at opleve noget. Og noget af det, som vi gør rigtig meget ud af, det er at bruge vores biblioteker som samlingssted for dem. Som en aktiv læsesal, hvor det er, at de kan komme og udvikle deres projekter og få noget inspiration osv. Men også et sted, hvor det er, at man kan samles og mødes og bekæmpe nogle af de forskellige udfordringer med ensomhed, som der jo desværre er alt for mange unge mennesker, som der er, der lider af. Vi bruger også vores biblioteker til mange andre ting. Vi har faktisk her om ganske kort tid en diversitetsdag, hvor det er, at man kan lave rigtig mange forskellige typer aktiviteter. Og det er alt fra slægtsforskning til planetskattejagt og en lang række forskellige andre ting og foreninger, der bliver inviteret indenfor. Og noget af det, som jeg synes, der er en særlig styrke ved bibliotekerne, det er jo netop det her med, at bibliotekerne favner så bredt. Og det dermed også er et tilbud, som der er, der taler til alle, uanset om man er børnefamilie og skal have tiden til at gå en lørdag formiddag, fordi at man ikke overgår at sidde derhjemme med ungerne alene, men at man skal ud og have fundet nogle aktiviteter, til ældre, som går helt vildt meget op i forhold til litteratur og bestemte læsekredse og bøger og sådan nogle ting. Og derfor så synes jeg også, at bibliotekerne er en fantastisk katalysator for mange ting. Noget af det, som jeg sætter allermest pris på selv personligt, som bibliotekerne i Aalborg har været en stærk katalysator i, det er jo vores store litteraturfestival Ordkraft, som der er, der bliver afholdt en gang om året. Og her, det er, jeg tror det er 14 dage siden, at vi havde det her i Aalborg igen. Det er en fantastisk oplevelse at have flere dage, hvor der er, at det er samtaler, det er bøger, det er litteratur, som der er i fokus, ordet i fokus. Det er at have den der tid til fordybelse og et forum, hvor der er, man kan komme ind og få nogle oplevelser af den karakter. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig vigtigt. Så med andre ord, velkommen til Aalborg. Vi elsker jer. Vi håber på, men det gør vi. Og vi håber på, at I får nogle fantastiske dage her, hvor det er, at I virkelig får løftet det faglige niveau, får noget ny inspiration, og så kommer ud og gør det rigtig godt for vores biblioteker og alle de borgere, som elsker det kulturtilbud, bibliotekerne er. Velkommen til Aalborg.